I den her film her, der vil jeg fortælle lidt om, hvordan man kan få sine lektier ind på sin kalender, eller for eksempel ind på sin mobiltelefon. Det er sådan, at It's Learning, det giver en mulighed for, at man kan abonnere på kalender, og så på den måde få de kalenderinformationer, som ligger inde i It's Learning, over i en anden kalender. Hvis man har en iPhone eller en iPad eller sådan noget, så er det ret nemt at gøre. Der går man ind på dashboardet, og så vælger man den her, der hedder abonnere. Og så kommer de informationer automatisk ind i sit eget produkt. Hvis man har en Android-telefon, så kan man gøre det via Google-kalender. Det vil jeg lige vise, hvordan man gør. Man vælger altså dashboardet herude, og så finder man abonnere her. Den trykker man på. Og hvis man bruger Chrome, så ser det sådan her ud. Skal vi se her. Og så kommer der en adresse her. Den her adresse her, den kopierer jeg. Højreklikker. Jeg markerer den, højreklikker, og så kopierer jeg den. Og så går jeg ind i min browser, og så vælger jeg Google Kalender. Og så her under Google Kalender, der vælger den her, der hedder, det er det forsiden af kalendersiden, der er den, der hedder andre kalender. Så kan jeg sige tilføje via en webadresse, og så kan jeg højreklikke her, og så kan jeg sige indsæt, og så kan jeg sige tilføje kalender. Så kommer de kalenderinformationer, som der er inde i It's Learning, de kommer til at ligge hernede. Og som man kan se, så bliver tingene synkroniseret ind her, inden for It's Learning. Så hvis jeg har lagt nogle lektier ud, så kommer de ind her i min kalender. Og så kan man jo samtidig bede ens smartphone om at synkronisere, hvis man har den til at synkronisere. Den kan jo synkronisere flere kalender ind. Så hvis man har en Android-telefon, så går man ind i kalenderfunktionen, og så beder man den om at synkronisere. Så det er altså den måde, man kan få sine lektier ind i sin kalender.